my Chelsea, my only Chelsea. You make me happy when skies are grey. You'll never notice how much I love you until you take my Chelsea away. La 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 la. La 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 la. Valencia, kom, vi skal over. Hvor vil du, hun trækkede gaven fra? Fordi ellers så havde hun da ikke haft gave og nisse med hjem. Ved du, hvorfor du hedder Chelsea? Ved du ikke det? Kan du huske noget andet, mor elsker, der også hedder Chelsea? Fodbold! Yeah! Sæt dig op. Sæt dig op. Næst. Så skal ja, pas lige på med at kravle, skal jeg? Flot. Og du har været tysk meget og alle. Jeg ved ikke, du var i gang med at lave noget eller andet pølse, du skal bruge til isen, men til hvad, det ved jeg ikke, hvad du skal bruge den til. Var det ikke til isen? Nej, har du glemt det? Ja, det ved jeg. Du laver nogle flotte lille bananer. Skal du lave en lille pære? Hvad? Så. Bum. To hell with my anxiety. We're gonna fight for Chelsea till we win the football league. Jeg tror faktisk i halsterklæder, tror jeg faktisk, der er flest Chelsea. Ja. Det havde der ikke været, hvis jeg ikke havde mistet rigtig mange FCK-halsterklæder i min bodeling. Sådan er det at blive skilt, når det er. Men jeg har nogle specielle FC, og det her det må være mit yndlings. Fordi jeg hader dem. Ja. Og FC vandt over dem. 1-0 klodset mål af Albæk, men at kunne stå i frysende kulde og synge Who the fuck is Man United i en FC-trøje, det er ret stort. Jeg skal nok lave noget saftevand. Fik en sms, nogle af de der drenge, de tog afsted tidlig i morges. De er ikke helt sikre på, at de kommer ind til kampen, men de skal i hvert fald op og bokse lidt, så de glæder sig rigtig meget til den kamp også. Så kom mor. Hej. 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 Kommet for at passe mine 2 piger, mens jeg skal til fodbold. Hvordan er der at have en datter, der er så fodboldtosset? Ja, det kan være belastende nogle gange. Ja. Hjælper du meget til med at passe pigerne? Ja, perioder slet. Men så er det godt, at vi har verdens bedste mormor. Vi er så glade, når mormor kommer. Ja. Og mormor er glad. Og mormor er glad. Det var en af de heldige, der startede. Det er meget menneskekød. Hvis vi havde menneskekødskat, hvor skulle vi så have fået det fra? Fra et menneske? Inde i kroppen. Inde i kroppen? Jamen, du kan da ikke tage kød ud af kroppen og spise. Jeg tror faktisk, det er strafbart i Danmark. Jeg tror, der kan komme i fængsel for at spise menneskekød. Det må man da heller ikke. Ja. Fedt. Så får jeg en eller anden gennemtrampet fan, så til. Yeah! Ej, nok ikke. Jeg vil have kød. Jeg vil have kød. Jeg vil have kød. Skulle du have spist noget mere? Jeg tror, vi har pakket det af. Så mange sange, man kan bare stå det. Ja, det er meget. Mor, Ja, skal du skal altså ikke ud igen. jeg skal til fodbold i aften. Nej. Jo, skal jeg have fodbold. Nej, men hvorfor du helst vil til fodbold? Det er som om, du kun kan lide fodbold igen. Ja, det kan jeg godt. Jeg elsker jer endnu mere. Og hvorfor vi bare ikke bringe os af til alt? Bare fordi mor hun er lidt sød, eller ikke bliver sødere end mormor. Mormor skal du have skrabbet, mor. Det er godt, og jeg tror ikke, det er sådan noget til skade, jeg skal. Men du skal ikke være i tvivl om, at jeg elsker jer 100 gange mere. Jeg er bare meget glad for fodbold, og i aften er der en vigtig fodboldkamp, ikke? Det er langt bagud, ja. Bye Bye, lille mor. bye. Jeg vil sige bye, bye, mor. Bye bye. Hej, hej, skærm. Hej, hej, piger. Farvel. Farvel. Farvel.
Chelsea, ved du hvad, der er ikke noget? I kan bare vågne. Så sig det. Jeg laver jer. Eller henbag, når du sidder og drikker vodka. Det er fedt. Lad os fejre med en sejr. Leeds. Fucking Leeds. It's pretty good. Dejlig kamp. Vigtigt med en sejr. Selv Torres scorede, så siger det altså lidt. Men det er Frankie Boy tilbage på banen. Frankie Boy med gode afslutninger. Godt spil. Godt Chelsea-spil. Vi kan stadig ikke lide Rafa, men vi elsker Chelsea, så derfor er vi her. Jeg tror, jeg snupper en sidste øl, sejrsøl med drengene, og så smutter jeg hjem til pigerne, og så skal jeg sove, fordi at lige nu er jeg lidt fuld på fodboldbar, og i morgen sidder jeg og laver regnskaber for Danmarks 3. største fond. Så jeg tror lige, jeg skal have en øl mere, og så går jeg hjem og sover den af, så er jeg klar til arbejde og børn i morgen. Det er onsdag morgen, tidligt her i København, og jeg har lige afleveret det, der betyder allermest for mig i hele verden. Mine 2 små piger. Men nu skal der ske noget godt. Jeg skal en tur til London, mødes med drengene, se noget fodbold. Det bliver godt. 2 sekunder efter med Michelle og Alstad. We don't have a proper striker. We got Fernando Torres, who is not a proper striker. If Lukaku would have played every game, the amount of minutes Torres had played, he'd have scored a lot more. And he's really strong as well. Yeah. Liverpool QPR away. They sang the entire 90 minutes. Why did you go to that game? Nah, I just wanted two reasons. Liverpool fan. Yeah, no, I'm not a Liverpool fan. I went in my Danish national team, and every time Danny Lager had the ball, I was like, yay! So no one was in doubt that I was Danish. It would be so cool. We are now approaching London Victoria. Mesdames et messieurs. Hey! We're in Chelsea. Glæder du dig til kampen? Jeg glæder mig rigtig meget til kampen. Hvad glæder du dig mest til? Lokal derby, så lokalt som der jo faktisk overhovedet kan blive. Stamford Bridge ligger på Fulham Road, så det kan faktisk ikke blive mere lokal derby, men det bliver fedt. Jeg glæder mig til at være tilbage på broen igen, jeg glæder mig til at føle atmosfæren, og jeg glæder mig til at stå på fucking lower shit. En af de bedste ting ved at tage på pub i England, det er, at vi kan få mad, når vi bliver sultne, så vi bliver ikke alt for fulde. Selvom jeg har været op klokken 5, jeg er mega klar. Det er lokal derby hjemme på Stamford Bridge. Mega klar. Der er ikke så meget der. How long have you been a Chelsea supporter?
Well, all my life, so that'll be 48 years. 48 years? Yeah, I just happened to be hanging out with my boys and they were watching the FA Cup one year and it was Liverpool-Chelsea and I didn't know anything about football. I was like, oh, well, I'll watch it. I was like, oh, damn, these football boys are good looking. Yeah, they got John Terry on their team. But yeah, and I was just like, that is my team. That blue one, that's my team. And pretty much love ever since. I'm quite a new Chelsea supporter. You are? 5 years. So you came after the money? Yes, but my partner's been a Chelsea boy since he's early 70s. So it's because of your man? Yes. It's because of it. How do you feel about the new manager? Not sure. Og jeg skal fucking meget pis, og jeg har så jeg ved ikke, hvor man er. Jeg føler mig... En lille bitte gårdhave, lige dernede. Og det er lidt brød, du skal have. Vi tog på ikke skide fed kamp i går, den endte 0-0. Men vi var så stive allerede inden den kamp, og vi var stadig fucking stive, da vi var færdige. Så fucking stive. Virkelig stive. Så vi tog videre. Så kunne vi i hvert fald ikke udlægge vores humør, så vi har været på Tiger og måske bruge 3.000 kroner, der stiller hen til sammen, hvis det kan gøre det. Jeg finder håndklæder. Væk kassen. We're back. Ikke så lang tid siden vi har været her, men nu på det se, hvordan solen skinner der. Vi skal lidt blive. For enden af lyset åbner sig der en ny verden. Og det der lys, det har de altså i parken. Det er for sådan noget specielt lys til kunstnere. Der er bare den i parken. En ting er, at jeg har været til kamp. Vi stod lige derovre i går. Men det er bare fedt at være her. Få lov til at sidde. Det der stole og fedt at være her. Og høre lidt... Se hvor de bader. Se hvad Louis har i sit skab. Meget tidlig morgen i London. Puha. Hårdt. Sorry, ligner lort. Lige stået op faktisk. Lige fået været i bad for en trøje på. Udryge mig en lille smøg. Vil være klar. Klokken er lidt over 8 her i London. Det er lørdag. Vi har en stor kamp foran os i dag. Vi skal til Upton Park, West Ham away. Spændt. Meget, meget, meget spændt. Det har været svært at få fat på billetterne. Så det har været... så dem, der virkelig gerne kommer ud til at komme, det er dem, der virkelig, virkelig gerne vil. Stedet er berygtet for... Der er rigtig meget ballade. De har nogle psykopat-fans. Hvor mange Chelsea-fans bliver vi? 2930. Vi har lige mødtes med en halv dansker, som vi mødtes i går med på en bar, som har lukket os herhen med nogle seriøse Chelsea-fans. Vi glæder os helt vildt meget. Hej Bjørn. Say hello. Hej Bjørn. Hej på dansk. Hej på dansk. We don't care about Rafa. They don't care about us. All we care about is Chelsea FC. Exactly. She can't resist it, can she? She can't. We're ready. Vi er så klar. You are my Chelsea. Oh, West London is wonderful. Oh, West London. Oh, West London. It's wonderful. It's wonderful. Oh, West London is wonderful. Chelsea. Oh, West London is wonderful. Chelsea. I hate him. You hate him? Yeah. How come you hate him? He's a fat Spanish wanker. He's a scout scum. He don't care about us. How do you feel about the new manager? Do you miss Di Matteo? Yes. Yes. I think it was wrong to get rid of him.
Ja, jeg er hjemme i Danmark igen. Det er kom hjem søndag meget sent. Humøret røg lidt ned efter, at Chelsea fik test på Upton Park, så der blev ikke rigtig filmet så meget efter der. Men jeg er hjemme igen onsdag. Pisse træt faktisk. Jeg har haft en møghård dag. Jeg har haft bestyrelsesmøde på arbejdet, men det er onsdag. Det er Champions League. Chelseas sidste chance for at kvalificere sig og komme videre fra gruppespillet. Venter på min mor. Hun skal komme og passe pigerne. Hun har altid lige... Jeg har jo en rigtig god mor, som faktisk planlægger sin arbejdsskema ud efter Premier League-kampprogrammet. Derefter så bliver der lige tillagt diverse ligaer, når vi går videre i Cupen eller i Champions League. Så jeg er meget glad for min mor. Hun kommer snart, så hun kan passe ungerne. Få lidt at spise hyggeligt. Jeg har julekage med hjem, og så skal jeg ellers afsted. Glæder mig. Skal have min nye trøje på. Købe en ny trøje i London. Jeg samler jo på trøjer, så jeg glæder mig rigtig meget til at have en ny en på. Kom ind og se drengene, kom ind og se dem jeg rejser med, kom ind og fortælle alle de andre om alt, hvad vi har oplevet. Plus at så har vi også nogle nye sange. Vi har lært nye sange. Vi har fået nogle gode nogle. Jeg har en, jeg har haft på hjernen helt vildt lang tid. Faktisk lige siden i lørdag, så har jeg haft den på hjernen. En fed sang, en hård sang. Goes like this. In the dark back streets of Liverpool, where the Marlins never been, lays a mutilated corpse of a scout's con, where the North Stand kicked him in. To hell with Liverpool, to hell with Man City. We're gonna fight for Chelsea till we win the Football League.